godt tænke mig at skabe et sted, hvor herboende udenlandske musikere kan spille. Men jeg kunne også godt tænke mig, at de kunne smitte lidt af på de danske musikere, ligesom at jeg selv er blevet smittet af på. Entonces, Pachamama, ¿qué significa? Nos pregunta mucha gente y cómo se pronuncia también, ¿no? Proviene del idioma quechua, que es un idioma originario de Sudamérica, de la zona que comprende los Andes y un poco de la selva, desde Ecuador hasta Bolivia, ¿no? Incluyendo Perú y hasta un poco de Chile. Y simplemente son dos palabras, ¿no? Pacha y mama. Pacha, simplificadamente, puede significar tierra. Y mama, pues también es simple, ¿no? Significa madre o mamá, ¿no? Entonces, es la madre tierra, pero digamos que es en un sentido más universal. Der er nu gået 2 år siden, jeg fik den her lidt vanvittige idé. Det var en del af mange ting, jeg gerne ville opnå, og det viste sig hurtigt, meget glædeligt, at der var andre, der delte den vision, som jeg havde. Guillermo var lynhurtigt med på den, og Ihab det samme. Og sammen der har vi altså formået at kreere det her musikalske monster på en eller anden måde. For mig i starten var det vigtigt at skabe en base for musikere i Nordjylland, som ikke havde andre steder at spille. Det var nummer 1 for mig. Altså, hvordan kunne jeg gå ud og høre arabisk folkemusik og spansk folkemusik og altså musik fra hele verden? Hvordan kunne vi ligesom skabe en grobund for det i Nordjylland? Og det i mit hoved udspringer det alt sammen af ligesom at skabe et orkester, hvor alt bliver samlet. Og derudover så var det også vigtigt for mig, at vi i Danmark måske får udvidet vores horisont en lille bitte smule, fordi at vi sætter os benhårdt på klassisk og jazzmusik og rock. Men vi må nok også erkende, at i hvert fald jazz og rock kun har eksisteret i 100 år. Måske 150, ikke? Klassisk, det er klart, den går tilbage til en 1500-tallet eller sådan noget. Hvorimod musik fra, altså folkemusik, altså der hvor musik kommer fra, det er jo flere tusind år gammelt, og det synes jeg nogle gange, at vi kan glemme en lille smule. Det musikalske eksperiment i det her var ligesom at berige den musik, som vi agerer i til dagligt med noget, som er ældgammelt, og der havde vi brug for folkemusikken. Og jo bredere vi kunne komme ud blandt de forskellige traditioner, jo bedre var det, og det har vist sig at være en kæmpe rejse, og vi har jo inddraget 12 nationaliteter i det her projekt, og jeg har personligt lært en hel masse. Jeg har lært en masse om melodi og akkorder, altså harmonik og rytmer og alt det der, men vigtigst af alt så har jeg lært en masse om den storytelling, der kan ligge i at spille musik, og hvor vigtigt det ligesom har været, at der har været en historie i tingene. Ahora, el proyecto desde lo que empezó, desde que recibí un email de Kenneth diciéndome, Guillermo, tengo este proyecto multicultural, ¿quieres ser parte? Vale, claro que sí. Y luego descubrí que había muchos músicos que ya conocía. Aalborg es una ciudad pequeña y en corto tiempo uno llega a conocer a mucha gente y especialmente músicos y especialmente también gente extranjera. Tuve en poco tiempo la oportunidad de conocer a Aurea, que llegó
un poco después que yo, que ella viene también de Perú. Y luego conocí a IHAP también, gracias a que me invitaron a participar en un workshop de oud. Y de esta manera pues colaboramos un poco, pero claro, de manera aislada, digamos, ¿no? Y sin un sentido mayor. Pero todos sentíamos que faltaba una plataforma que nos uniera, faltaba este sentido de pertenecer a algo más grande que lo que podíamos hacer solos, porque además muchos de nosotros recién llegados, nuestras conexiones son pocas, o cómo funciona la escena de la música, pues nos sentíamos un poco desolados, ¿no? De que bueno, tenemos algo que dar, pero no tenemos dónde proyectarlo. Y pues al corto tiempo nace esta idea de unir a músicos como nosotros, que de repente estábamos un poco cortos de oportunidades, ¿no? O de repente encerrados en nuestro estilo o en nuestras raíces, ¿no? De repente quien viene de Sudamérica estaba de repente haciendo música solo para latinoamericanos, o quien viene de un país árabe igualmente solo con gente de países árabes o músicos árabes, pero de repente encontramos esto que cruza las fronteras, que nos olvidamos de fronteras, ya no existen. Así que Pachamama vino a darnos todos esta oportunidad, ¿no? de estar juntos y de compartir bajo un mismo espacio la música ancestral que todos traemos con nosotros. Så se nu, hvis man kunne have en nordjysk lyd lige pludselig, som er farvet af alle de her etniciteter, som er herboende i regionen. En by som Aalborg, der gerne vil udvikle sig som kulturby, bliver også nødt til at se ud over egne grænser. Jeg hedder Mads Studal, jeg er sundheds- og kulturrådmand i Aalborg Kommune. Vi vil rigtig gerne være en spændende, progressiv kulturby, og det betyder også, at vi skal have et internationalt snit. Vi skal også have verdens kunst og verdens kultur til Aalborg. Og der må vi bare sige, at musik fra mange fremmede kulturer, det bidrager jo helt vildt. Det skaber en, tænker jeg, fantastisk oplevelse for publikum, men det er også med til at udvikle og understøtte vækstlagen i at udfordre sig selv i vores by. Så en by og et samfund må jo aldrig lukke sig om sig selv, så bliver vi ikke rigere, så bliver vi ikke bedre. Og derfor er det også vigtigt, at Aalborg giver plads til at åbne op for resten af verden, og giver plads til, at vi kan blive beriget og også blive klogere ved at indgå i andre kulturer. At vi får noget unikt nu. Det er det, jeg gerne vil med Pachamama. I virkeligheden så er Pachamama et kaosprojekt. Jeg tror alle vi vidste fra starten af, at det vil blive svært at styre de her ting, fordi at styrken er, at vi kommer fra så mange forskellige steder, og svagheden er bestemt det samme. Så at skulle få musikken til at fungere, så jeg som en udfordring fra start, men det viste sig hurtigt, at alle tog ansvar for musikken, og ikke mindst for alt det, der sker rundt omkring musikken. Fordi musikken er én ting, men hele vores sammenhold og den her community, der er omkring Pachamama, har vist sig at være en af de vigtigste faktorer for, at projektet kan lykkes. Det har ikke bare været orkestret, der har været 12 nationaliteter, det har også vist sig at være gang på gang udsolgte koncerter med nationaliteter fra hele verden, som dukker op fra alle mulige steder i Nordjylland. Og det er jo det hele handler om. Det handler om mangfoldigheden. At det så giver en masse musik og læring og alt det andet, det er fantastisk. Men at vi samler folk gennem et orkester, det er altså ret fantastisk. Al principio de todo, cuando empezamos a reunirnos y tuvimos los primeros conciertos, era un poco difusa la idea de lo que se quería con Pachamama y de lo que estábamos haciendo, ¿no? Pero lo estábamos disfrutando todos a la misma vez.
y comenzó ya a haber un sentido, ¿no? Tanto del sonido como de la propuesta. Y pues comenzamos a ver el reflejo y la respuesta de la gente fue muy positiva, conciertos llenos todo el tiempo, y se vio la necesidad de este proyecto. Al tiempo que va pasando, pues Kenneth decide, digamos, dejar el proyecto en las manos de los demás que estamos en la banda, pero fue una oportunidad para algunos de nosotros, pues, tomar las riendas, digamos, de decir, bueno, nos toca tomar el mando y mantener al grupo junto, ¿no? Y pues seguir programando actividades, usar los contactos que tenemos para que esto siga desarrollándose y pase de ser una idea, un proyecto con un trasfondo social a ser una oferta cultural, ¿no? Que ya ahora estamos listos para que se lleve a todos y cada uno de los rincones de Dinamarca y a distintas plataformas. Jeg er selv ikke længere en del af orkestret, for det skal ikke hvile på mig, og det skal have lov til at være sin egen ting, Pachamama. Så det stod mig soleklart. På et tidspunkt kan jeg huske, at vi kom til en koncert, hvor der stod Pachamama og Kenneth Dahl Knudsen på plakaten, og der faldt tiøren for mig, at så skulle jeg videre. De skal have lov. Jeg skal ikke stå i spidsen for det her, for det er ikke det handler om. Det handler om, at vi står sammen om de her ting. Jeg synes, at både visionen og missionen lykkedes til fulde. Derfor giver jeg faklen videre. Det er egentlig noget, der er sket fuldstændig af sig selv, fordi alle har gået ind og taget 100% ansvar for det her projekt. Så nu glæder jeg mig til at se, hvordan det her det udvikler sig. Jeg tror, det kan blive gigastort. Og jeg tror, det er noget unikt i Danmark. Og jeg glæder mig bare til, at de begynder at indspille og udgive og turnere. Jeg glæder mig til at følge med.